Velkommen til Sangerinde-pavillonen 2017. Vi glæder os til at underholde med de gamle moralske sange. Og så hjemme op i høet i den gamle lune lo. Det er en gammeldags facon, men det er katten knurr med god. Sange om moderne legetøj. Under alle verdens himmelstrøg, så er den det bedste legetøj. Om livets sandheder. Det er bare fordi I kun tænker på et cigaretter, kigge og nøgne piger. Min mand, han skrev sig mænd for mig i går. Tror også, jeg har været lidt for hård. Han tog sin stok, sin frakke og sin hat. Nu står jeg her alene og forladt. Kom hjem igen. Her er plads til grin og romantik. Er han ikke en udevar? Den lokale Robin Hood. Stor buer og lille pige. Nyd den intense stemning. Os i pavillonen glæder os til at se jer, og vi slår teltduen til side de første 2 weekender i august. Og barometer bliver stående på småt. Længe efter. Køb din billet og læs mere om Viborgs pavillon på sangerindepavillon.dk.